Vi har lavet et projekt, som, hvor vi har lavet nogle kasser. De fungerer lidt som sådan nogle byggeklodser, som først bliver stillet her i byen, hvor folk så kan komme og dekorere dem og sætte deres eget præg på dem. Og så bliver de flyttet ud til Tinderbox, mellem festivalen er der, og bliver formet i det her te, som Tinderbox de er kendt for. Og det, der selvfølgelig giver det en ekstra dimension her, er formentlig fra elevernes side af, at det er Tinderbox, vi arbejder med. Det har noget helt specielt i deres øjne. Men det, der har været super vigtigt og som har været helt grundlaget for det her, er jo Kulturregion Fyn, som har tildelt os nogle penge i forhold til, at det skulle handle om kunst og kultur. Det har i høj grad levet op til mine forventninger. Og mere til, vil jeg sige. Vi har mødtes et par gange, når vi studerer. Fået pitch i forskellige stadier i processen her. Og hver gang har der været en udvikling. Og jeg synes nu, hvor vi er nået til finaledagen, så er der virkelig krystalliseret sig nogle skarpe projekter. Det var mega fedt at vide, at de også kunne se sådan potentialet i det, og se det samme, som vi så i det. Og vide, at de ligesom også sådan anerkendte det arbejde, vi har lavet, for vi har lagt meget arbejde i det og meget tid i det. Så det var dejligt.